Hej og velkommen til min mundtlige opgave, en del af aflevering 10. Jeg har ellers lavet et rigtig frækt PowerPoint, men jeg kan ikke lige få min mikrofon til at virke, så det bliver lige sådan her, mens jeg kigger over på PowerPointet. Men ja, vi skulle kigge på Marel Salmon AS og kigge på deres produktionsændring og logistik effektivitet. Og jeg har så kaldt det her PowerPoint for forældret setup til moderne fleksibel produktion. Vores virksomhed har købt en hel masse nye maskiner, som blandt andet kan effektivisere deres logistik og overall give et mere effektivt fremmende vækst, hvilket jeg så har tænkt mig at kigge på i den her præsentation. Virksomheden har gennemført omfattende ændringer i deres produktionssetup med særlig fokus på opgradering af deres CMC maskinpark, som der er blevet investeret 4 avancerede massakmaskiner i, især til at bidrage øget fleksibilitet af produktkapacitet. Så ja, vi gider ikke lige gå i dybden med, hvad for nogle maskiner de har købt, men det er meget vigtigt ligesom at høre, hvad de gør, specielt for effektiviteten. Ændringen betyder, at produktionen nu er sådan mere automatiseret, så det bliver lidt mere af sådan et push-system, hvor de ligesom har den her linje produkter, som de er bedre til at producere, og de kan få dem ud på markedet. Det kører meget igennem det her system her, som sådan lidt et conveyor belt-agtigt. Det giver det mulighed for at lave produktionen hurtigere og sådan meget mere præcist, fordi det nu ikke er sådan. Det er jo nye robotter, som netop kan gøre det hurtigere, med meget fejl i det. Det er jo relativt omkostningstungt, hvis hvis der bliver ved med at blive produceret varer med fejl i dem, som jo kræver en retur, hvilket er spild af ressourcer og tid. Logistikken vil optimere ved at reducere leveringstiden og minimere samling af komponenter, hvilket forbedrer leveringssikkerhed. Altså givet i, at nu er de mere effektive, så det er hurtigere til at komme ud på markedet. Og fra at du bestiller noget til, at det ligesom kan komme ud til dig, så leveringen er markant hurtigere. Men hvad er det virkelig, vi er her for? Vi er her for at komme ind på det gode. Så vi er her på effektiv på logistik og effektiviteten. Hvor vi bruger den der frække lille orange lignende figur, som stiller leveringsservice op mod logistik omkostninger. Som der også er inde på blandt andet min skriftlige aflevering. Så lad os bare starte fra en anden af. Leveringstid, som jeg allerede har nævnt, er blevet cuttet markant. Rigtig markant. Og det er jo takket være de her avancerede maskiner og produktion. Lager servicegraden. Virksomheden sikrer en høj grad tilgængelighed ved hjælp af fleksibel produktion, der hvor de kan tilpasses efter efterspørgselen. Vi kommer lidt ind på det senere med deres logistikstrategi, det her, hvor vi ser, at de kommer lidt hen mod det her fleksibilitet og klar til at ændre produktet. Eller ikke ændre produktet, men ændre hvad de producerer ud fra, hvad folk de ligesom har, udbud og efterspørgsel. Deres løn- og servicegrad, virksomheden sikrer høj grad af tilgængelighed ved hjælp af leveringspræcision. Det bliver også forbedret på grund af det her bedre lager. Det er folk, de har nemmere tilgængeligt ved det. Vi har et bedre lager, så vi har mere styr på, hvor produkterne er, og hvor de skal sendes ud hen, hvilke porte, altså meget blandt andet med, at det sådan er det her centrale system, som er blevet bedre, hvilket egentlig gør mange af grenene en del bedre. Og leveringsfleksibilitet, selvfølgelig med, med den her mere fleksible produktion, så kan de sagtens, ændre det på sådan en whim, hvis der nu bliver annulleret eller andet. Og nu er vi her ved den logistiske filosofi / koncept. Så der er jo de to, som lyder Fordisme og Agile Manufacturing. Fordisme, det er jo det, de plejede at bruge meget i. Det er den filosofi med vægt på masseproduktion, altså som i en færdigvare, du ved, ligesom
VW gjorde tilbage i tiden, hvor de producerede en virkelig stærk, stående bil, som der forblev efterspørgsel på, fordi den ligesom var foran dens tid, og folk ligesom gerne ville blive ved med at have den, så det var vigtigt, at de ligesom havde mange af dem, så de kunne sælge så mange som muligt, og få dem ud til folk. Det er jo så standardiseret med på de her conveyor belts, hvor det er en standardproces, der kører det. Mens agile manufacturing, som de er gået lidt mere ind i, det giver jo mere fleksibilitet. De splitter det op i flere serier, så der er mere plads til at skifte forskellige dele ud, og der er plads til at lave små bitte ændringer til hvad folk de efterspørger. Så hvis de nu vil gerne have, at den kører mere på liter, hvis det er attraktivt lige for tiden, så er det relativt hurtigt for dem at kunne skifte eventuelt tanken ud, eller andet, hvis det nu var en bilproducent, som vi nævnte før. Og det er netop det, de ligesom er gået mod. De er gået mod det her agile, fordi det er sådan, i en verden, hvor der kommer så meget industrialisering, og hvor vi udvikler os meget, så er det vigtigt at ligesom kunne adapte til den tid, vi er i. Så ligesom at følge de efterspørgsler, vi har, hvilket gør det en del dyrere at have de systemer kørende, men i forhold til de positive på logistiksystemer, så vil jeg også mene, at det er værd for ligesom at forblive i den her efterspørgsel her, selvom det skaber nogle højere administrationsomkostninger og og lageromkostninger og pakkeomkostninger. Det er lidt af en trade-off på, hvad man ligesom vil have ud af det. Netop at man giver noget for noget, så vil jeg gøre dem mere konkurrencedygtige ved den her fleksible levering, har de ligesom fået de her omkostninger. Og til sidst vil jeg gerne bare lige konkludere, at de er blevet bedre på mange punkter på grund af den her investering, både på leveringsservicegraden, og når det kommer til de logistiske omkostninger, så er der mange af dem, der er blevet højere, men blandt andet mangelomkostninger, det er jo faldet, kan vi gå ud fra falder, fordi de netop nu har en stærkere konkurrenceevne, at de, ligesom folk er mere tilbøjelige til at blive ved dem, fordi de ligesom har den her fleksibilitet, og ligesom kan ændre sig til, hvad folk de har brug for. Og alt andet har det virket som en positiv investering, der kan skabe meget markant vækst fremover, og har vist mange positive ting på deres logistikservice. Så det er lige før det er så markant, at man vil kalde det en trade-up, men der er nu alligevel en del negativt i forhold til omkostningerne. Tak, det var mit forsøg. Jeg prøver at skære lidt ned, så der ikke kommer så meget øre om og sådan noget.